Mixskålene fra Zone i et unikt design med en farvet inderside. Skålene har skridsikre silikonefødder og et diskret knæk i skålens kant, der gør det nemt at hælde fra skålene. Skålene kan forsynes med et tæt siddende låg, så de også kan anvendes til opbevaring. Skålen er både et naturligt redskab i køkkenet og velegnet til servering på det dækkede bord. Skålene kan fås i fire størrelser og flere farver, der matcher Zone-kollektionen.